Kasper Søndergaard, forløn handball. Jeg vil nu vise jer en aflevering ud til fløjen. Bær om ryggen. Det der er fordelen ved at aflevere bær om ryggen, det er, at du tit og ofte får en fløjspiller lige op i dit ansigt. Og derfor kan han ikke nå din arm, hvis du afleverer bær om ryggen.